Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi ned og kigge til mine køer. Og ja, jeg ved det ikke lige hvad jeg skal. Det finder vi nok ud af. Så kan jeg lige kigge dernede og kigge, og så bagefter kan jeg lige vise lidt rundt og sådan noget her på gården. Sådan der. Det var døren ind her. Nå, hvordan har de det? Masser af foder og halm har de også masser af, og og masser af vand, kan jeg se. Og det er fint. Og så videre. Så den tænker jeg, at jeg skal ud og fodre eller strø senere i dag. Jeg ved det ikke helt endnu. Ja. Jeg kunne så kunne jeg også lige vise rundt her på gården. Sådan der. Jeg kører lige ned til indgangen, og så starter jeg dernede fra at køre. Vi var heroppe. Okay, der var ved at køre galt, for jeg var ved at kigge på det derinde. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg håber, jeg lægger mig mudret her. Det bliver træls, hvis jeg sidder fast. Nå, men det er i hvert fald her, jeg kommer ind. Jeg lige over og kigger på, hvad det der er. Jeg har ikke så lagt mærke til det før nu. Jeg har ikke boet her så lang tid. Sådan der. En røgspreder af en slags. Hvorfor ligger den herovre? Det er nå, den skal jeg prøve at se, om jeg kan få op. Det kan være, at jeg skal få den fri i dag, og se, om jeg så få renset den og sådan noget. Og så få lagt den i stand. Begynde at lægge den i stand til næste gang. Nå. Sådan der. Så kan jeg dreje til højre her, og så kommer jeg op til mit hus. Eller, nej, venstre hedder det. Og så kan jeg dreje til højre. For at komme videre hen. Lige ud ind til gården. Så gør det her først. Nu stiller jeg bare lige her, min bil. Sådan der. En hestestal. Og her har jeg det holdende 7R med frontlæsser til skoven. Jeg har også nogle pallegafler til den, som der står lige her. Og så har jeg herovre min case-magtasker og sværbord, sværbordvogn og en rive krone. Jeg kan ikke lige huske, hvor mange meter den er på. En skovlæggersæt. Min kalkspreder. Kalksprederen der. Og John Deeren derovre tager med frontlæsseren
meget, stod så rigtig meget af det egentlig. Det så også kun lige bilen og noget andet jeg lige kom. Jeg tror jeg tog med. Jeg kan ikke huske, at jeg tog med. Nå, det er ikke så vigtigt. Og så sovemaskinen. Hav. Okay. Høvenner. Og herinde. Som et værksted. Så ja, indgangen. Så min ven. Traktor. Og minigraver her. Og så er der bare et lille værksted herinde med nogle reservedele deroppe. Og lidt herover ting også derover. Jeg kan godt lige sådan der. Jeg har også en højtryksrenser her. Og pallegaf her. Det er gummiveder her. Og en kronepresser. Hermer. Og en case. Det er en fed case, men så selv. Nu skal spørge mig her. Og så en hyldevogn. Den er næsten lige købt, faktisk. Og så en gammel, eller gummived her. Den der. 624 K. Så jeg fik bare nogle. Der var også pallegafler med til den. Det er den originale ting, der hører til den her skovl. Og så var der han, der havde det før, han havde købt nogle pallegafler til. Og en opsamlervogn. Ikke en opsamlervogn, en autostacker. Og min fodertraktor, min strøgtraktor. Og så min foderblader. Og min vandvogn der. Og den ved kørende. Så min strømmaskine hedder det. Så min møgstark. Det er ikke så vigtigt det der. Min møgstarken. Så er en lastbil. En kreaturvogn til. Og en case. Og samme mærke samme hundvogn, som jeg havde hyldevogn i. Og så ja, silo. Og så er der også noget bygning hernede bagved. Jeg løber bare lige igennem her i stedet for at følge vejen. Jo, og så til alt mit halm eller baller. Jeg tror nok der var 60 baller her eller sådan noget. Jeg kan ikke lige helt huske det. Jeg tror nok der var 60. Det var også noget jeg havde købt, dengang jeg fik gården. Det var sådan noget. Så skal jeg... Ja, og så er lige min gummived. Tænker jeg, jeg skal også bruge den til, når skal jeg, den der møgvogn ud. Skal jeg bruge den her. Den der. Jeg håber, de her pallegafler, de er langt nok til at tage den. Det tror jeg ikke.
Men nu kan jeg lige gøre sådan sprede dem lidt. Hvordan er den nemmeste at få fat på den? Uden at ødelægge den alt for meget også. Det er den her vej. Tror jeg nok. Jeg skal ikke ned i det der vand, så jeg med at sidde fast. Jeg tror det er kun min John Deere og min case, der kan trække mig fri, hvis jeg sidder fast dernede. Jeg kunne også bare skubbe den ud egentlig. Sådan der. Og så fik jeg den der rejst op. Kan jeg så tage den sådan her eller? Ja, det kunne jeg så godt. Sådan her. Jeg skal lægge tape den. Okay, du kunne stadig bare lade med at sagt, at jeg skulle tape den. Så hvis jeg ikke har sagt det, så havde jeg nok heller ikke tabt den. Sådan der. Og jeg lægger den efter traktoren. En af mine traktorer, fordi jeg tror bare, den knækker det ud. Jeg tror, at den har stået der mange år og rustet. Okay, jeg kunne lige se, hvor min bil, hvor den holdt henne. Så jeg kun lige over til højtryksrenseren. Uden at foretage den med 10 meter. Cirka. Jeg ved egentlig hvad det er for en mos. Hvad er det her? Okay, nu slæber den bare derhen. Så må jeg tage ud og ordne eller ud og ordne der bagefter. Okay. Okay, nu gør den så godt derhen, som jeg kan. Det bliver her. Nå, det skal lidt længere. Stiller lige den her, og så den er lige vasket den. Prøv ligesom at hoppe op i den.
godt som jeg nu kan. Okay. Så løser den, når jeg vasker den. Hvor på den anden side her. Vasker den. Sådan der. Så kan den lige stå der og trykke af. Så kan jeg lige vise det, der jeg har ved mit hus. Det fik jeg aldrig vist før. Og de der kørt ned derfra, men ja. Det. Vi havde også mere deroppe nu. Sådan der. Der var så den der vej dernede. Den anden vej, der var heller ned. Så en lille garage der. Og lokum derovre. Og så noget til fyr og en slags. En lille skur. Det har jeg kan ikke lige, jeg synes lige, jeg har kigget herinde siden. Okay, der var så ikke noget. Jeg synes bare, at der var noget derinde, jeg kiggede. Så et lille drivhus her. Og også der er en lille sø herovre med et brugt bænkesæt og noget grill og sådan noget. En lille båd. Og det var mærkeligt, at der bare stod noget hvide der. Nå. Og så noget brænde til vinteren. Også smidt heromme. Nu tror jeg tager ned og bøvler med at få den der, så vi kan få den der møgspreder til at virke. Gå derned. Langt. Ja. Det er ikke rigtig fint, så rammer jeg da ikke med bilen også. Yes. Prøv at få den ind. Jeg tror, at mange af mine maskiner trænger også til at blive vasket af Danmark til. Men det bliver en anden dag. Jeg tager ind af den her port, så skal jeg lige rykke min bil. Jeg skal også høre på et tidspunkt forhandlere, når man har sådan en lille trailer til noget, men jeg kan have noget træ med til min bil. For jeg kan eller også bare sådan, at jeg kan have minikrav med ude på en trailer. Jeg tænker ikke lige det bag på bilen, jeg skal have minikraven med. Der tror jeg så, at bilen er lidt for lille til det. Sådan der. Nå, det var der er sket noget. Vi tage.
hvad er det, jeg rammer derude? Der vil da ikke ske noget, heldigvis. Der skete heller ikke noget deroppe. Nej. Jeg tænker, der er et stykke derovre, inden jeg rammer noget. Jeg havde faktisk kigget på en voice-breder nede for forhandleren på et tidspunkt. Inde på hans hjemmeside noget, eller hvad man nu vil. Han har sådan en computerskærm noget dernede. Der havde jeg kigget på en voice-breder. Det var ikke helt noget for mig. Hvad den rammer der om foran? Jeg kan ikke komme over den lille hak. Det kan jeg se, den ikke kan. Så må jeg gøre det sådan her. Sådan der. Okay. Det er Joyce. Jeg synes, det er lidt anderledes end en anden gummigider. Eller minilæser og sådan noget. Fint der. Jeg kan da ikke komme ind alligevel med min gummi ud. Så kan det være, jeg går i gang. Jeg må lige kigge på den, og så kommer jeg nok tilbage. Og få kigget lidt på den. Nu lukker jeg lige porten her. Sådan der. Der. Nu vil jeg lige tænde noget lys ind. Ja. Sådan der. Så. Nu er jeg tilbage. Når jeg får kigget lidt på den og få den til at se, om jeg kan få den til at, eller jeg får noget rustet der på rusten. Nok også. Nej, det. Nej. Derfor bare lige ordnet rusten hernede, så den kan virke. Så jeg venter tilbage, når jeg har fået svejst det lidt eller sådan noget. Nå, så er jeg tilbage. Jeg skulle også lige op og købe noget, fordi der var ikke mere gas i den. I flasken der. Jeg havde ikke lige flere flasker, jeg lige kunne finde. Eller jeg var ikke lige heroppe og kigge. Det kan godt være. Nej, der har jeg ikke noget. Nå. Men så har jeg fået lavet svejs. Der er noget nu. Jeg kan ikke rigtig se det, men jeg har fået svejs nu lidt hernede. Jeg har ikke helt fået testet det endnu, men det også helt lige meget. Og så kan man også se, at jeg lige over på en hjemmeside, eller en forhandlers hjemmeside her, en computerfil, skulle se om han havde nogle gasflasker til den der, eller CO2-flasker til den. Det var der ikke. Altså, de var heller ikke billigere derinde. De var også udsolgt. Men så tog jeg bare lidt, ned til den forhandler, der er nede i byen. Og købte nogle der. Det var også fint. De virker lige så godt, bare lidt dyrere. Og så er der også begyndt at regne. Inden næste episode, så jeg stopper den selvfølgelig ikke nu, men så kan det være, at jeg har fået ordnet det der, fået den slæbet helt ned og sådan noget.
Det kan være. Jeg ved det ikke lige. Jo, jeg har også snakket lidt om med nogen at få lagt dræn ud. Grund af at jeg kunne lige finde ud af at vise det. Jeg er nede bagved på noget et græsareal jeg har. Jeg vil gerne lagt dræn ud. Grund af der er rimelig meget tit oversvømmet dernede. Ja, nu vil jeg selvfølgelig ikke køre længere. Jeg har også glemt at sætte gummisåler på. Nej, lige meget. Her. Der er ikke så oversvømmet hernede. Også fordi det er lidt ujævnt. Og hvis jeg har siddet fast hernede med rimelig mange gange. Men jeg vil gerne have lagt dræn ud hernede. Også på grund af at jeg vil sige, det er et godt græsareal til at lave græsballer på, eller ensilageballer, eller hvad man nu vil. Eller høballer. Så ja, også det jeg lige gik jeg også lige tænke på, at det derovre til vinter, hvis der kommer sne, så lave dem til gode skibakker, kælkebakker, eller hvad man nu vil bruge dem til. Det kan også de være gode til. Ja, jeg skal også have lavet til vinter, skal jeg også op og fælde en del træer heroppe bagved træer. Så har jeg en god, så kan jeg lave kælkebark. Sådan der. Det kan være, jeg skulle tage ind og prøve at kigge herinde. Nej. Jeg tænker, jeg er ude nu, når det regner. Hvis vandet det løber ned op for bakkerne der. Er det ikke en bakker, eller? Det er da ikke bjerg. Det er bakker. Så jeg tænker også, det vil være meget vådt derovre, hvis alt vandet det løber ned af dem. Mudderet. Det kan være, at jeg kigger på det på et tidspunkt. Over. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad jeg skal gøre, men der er noget, jeg skal på. Køerne, de skulle ikke fodres, tænker jeg. Og det regner nu. Så kan det være, at jeg skal op og høre, snakke med nogen, om de kommer lidt dræn. Okay, det er jeg stopper episoden nu. Så gør det. Og så finder jeg ud af noget til næste gang. Du får ikke op til de her blaller før nu. Jeg tror ikke, de er ret gode. Nå. Dem kan jeg sikkert også bruge på mit fyr, hvis de ikke har fået rådne og sådan noget. Jeg kigger også lige på dem, når det står med at regne. Sådan der. Okay, jeg er også godt nok blevet mudret. Nu får jeg lige have vasket dem. Det kan jeg også. Det har jeg også. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Så vil jeg gå siden af her. Så. Yes. Så vi ses i næste episode.